Tu fik alle sammen lemme på den der sted. Lige der, hvor den røde marker er. Hvis vi alle sammen, vi lander på den samme bygning, og så er der sådan to, der lander, ikke? Og så vi alle sammen har et våben, ikke? Så det er easy nakket. Jeg ved ikke, om du er farveblind, men det er så lysrød, det der. Eller rød marker. Rød marker. Lysrød. Det er så pænt meget lyserød, det der. Det der, det er min SMG. Ja, for helvede, vi har hele stedet for os selv. Det er så heller ikke en SMG, bro. Nu tager mor sgu også min gun. Vi har hele telt for os selv, Noel. Nej, vi har ikke. Der er en lige hernede. Okay. En nok. Okay, næste hele telt. Skal vi sive og bede, eller hvad? Hvem er det, der bruger... Det er i hvert fald ikke inden. Nok. Det er jo ramt. 10 HP, altså. Jeg skal sgu have den der gule gun der. Jeg er 10 HP, altså. Ej, jeg sidder stuck. Hvor er det, I dør hen? Hvad er det, I dør af? Upsi, lad det. Jo. Svær over, hvis jeg dør med det samme i går. Jeg har heller ingen builds, bro. Der er en på mig. Skib på, min walla. Jeg er nakket lige dem begge. Ah! Oh my god, oh my god. Men der kan jeg klikke lige på hoppen der, der. Ja. Jeg er på, der er en på mig, der er en på mig. Jeg er færdig lige om lidt. Hallo. Jeg tager dem begge. Hvor sygt det der. Nej, hvor sygt. Han healer, bro. Ja, jeg har min sigte. Så kan jeg blive kommet. Seriøst, han stod bare og lavede ingenting. Hvor er det bolden af? En er skyder efter mig. Nord, der ligger en blå prime her. Det var lever han tog. Nå, okay. Det er en hammer. Okay, super. Blå ranger her, Philip. Ja, det gider jeg ikke. Jeg har blå prime. Vi går op og tager volden nu. Skal vi tage volden? Jamen, det vil jeg ikke gøre op til at gøre. Købte du ham? Okay. Kan han overhovedet komme ned derfra? Nej, jeg er død. Nu er jeg skudt efter. Hvor er han? Ej, vi skyder på ham. Ja, kom. Nej, du gjorde ikke. Jeg tog den. Nå, lad os gå videre. Stormen kommer. Ej, kom herhen til mig. Når han prøver at mobbe mig ved at blokere mig. Med sin build. Går vi bare til vold? Er den her, eller hvad? Han er død. Ja. Eller? Der er nogen herovre.
Jamen er det ikke ligegyldigt? De er lige her. Ja, okay. Ej, okay. Prøv lige at være så kort her. Jeg er fuld træ og fuld sten. En ramt derhenne, en ramt derhenne. Eller bare på ham der derhenne. Knocked. Den sidste er i vandet. Der er to sidste i vandet. Den sidste er næsten død. Knocked mere. Fik du ham? Jeg fik hans mates, bro. Ud og tage, nå, gå ud og tag kronen, hvis det er. Ja, det må du gerne. Så kan du få kronen. Men der, så pusher men vi lidt. Philip, nu fejler du ikke uden mig. Nu skal vi sikre os, at der er, vi vinder. Den ene nok. Den krone, den tager jeg lige. Nej, de to, den er lige foran mine øjne. Den er nok noget despawn nu. To og fyrre blå. Push ham fra begge sider af. Ja, jeg vil gerne have ham. Nej, så har han ikke engang en krone. Jeg troede sgu, han havde en krone. Der er en tilbage. Han er på mig, på mig, på mig, på mig. På mig. Han er sgu da ikke dårlig. Han er sgu da fucking dårlig. Prøv at se, easy win, altså. Sådan der, jeg vandt. Så ham der typisk. Hvis vi havde lært ham der først, så ham der bagefter der, ikke? Så havde jeg sgu da fucking dårlig. Fuck, hvad nederen.